Her er enheden, der næsten er blevet forbudt af Apple Samsung Galaxy Tab 10,1. Det handler om, at denne her ligner den her lidt for meget. Jeg synes ikke, at ligheden er så stor. Jo, jo der er tale om en touchskærm, og der er tale om en sort kant. Men man skal huske på, at softwaren på de to enheder er meget forskellige. Vi kommer ikke uden om, at Samsung Galaxy Tab 10.1 er fantastisk flot designet, og vægten på 565 gram betyder, at den her den ikke føles specielt tung, heller ikke når man sidder og bruger den uden støtte fra f.eks. et bord. Styresystemet er Google Android 3.1, tilført Samsungs TouchWiz interface. Her har vi Motorola Zoom, som kører standard Android, og Samsung Galaxy Tab 10.1 med altså den her TouchWiz tilpasning. Og her kan du se en af forskellene. Samsung har for eksempel lavet genveje til Wi-Fi, beskeder, GPS, vibrator osv. Det er noget, der ikke findes på Motorola'en på samme måde. Der er også kommet en genvejslinje i bunden af skærmen. I dagligdagen der er den totalt overflødig, og den passer i øvrigt designmæssigt heller ikke særlig godt ind. Skærmtastaturet er utroligt godt at skrive på, og der er forresten også A, Ø og Å og smileys. Samsung Galaxy Tab 10.1 er helt flad på bagsiden, og det betyder, at den kan ligge flat og stabil på et underlag, når man skriver beskeder på den. Det betyder også, at skærmtastaturet dermed er rigtig hurtigt at skrive på. Internetbrowseren den har faner og understøtter forresten Flash. Desværre der kører tunge tjenester i Flash, f.eks. DR's WebTV, ikke særlig optimalt på den her enhed. Det er et must at have en Gmail-konto og bruge dens funktioner som f.eks. kalender, hvis man har sig en Android-baseret tablet-computer. Både mail, kalender og kontakter fungerer ualmindeligt godt, og Google har virkelig gjort noget ud af det for at udnytte den store skærm på den her type enheder. Udover det med mail, kalender og kontakter, så findes der desværre ikke ret mange tabletprogrammer, tablet-applikationer i Android-markedet, og dem der er, de er ret svære at finde. Så på applikationsdelen, der er iPad fortsat en vinder. Selvom Samsung Galaxy Tab langt hen ad vejen fungerer ganske glimrende, så har Samsung slet ikke formået at udnytte den power, som ligger i hardwaren. Jeg tror, det er Samsungs egne tilpasninger i brugerinterfacet, der er med til at få den til at føles sløv og tung. Jeg håber derfor på, at Samsungs udviklere arbejder på en ny og bedre software til Samsung Galaxy Tab 10.1. Vi må sige, at det konkurrerende produkt Motorola Zoom er langt kvikkere i vendingen. Når vi skal samle det hele op, så vil jeg sige, at Samsung Galaxy Tab 10.1 vil jeg personligt foretrække frem for Motorola Zoom. Det handler om, at Zoom er grim og klodset, mens Samsungs tablet er meget mere stilfuld at have med at gøre. Så håber vi så, at Samsung får løst hastighedsproblemerne ved at udsende en snarlig softwareopdatering. Derfor ender Samsung Galaxy Tab 10.1 på 4 ud af 6 mulige stjerner.